Hej og velkommen til. Jeg har i dag taget min kammerat med og lukket ham på en udfordring. Der er nogen, der synes, der skulle være lidt mere indhold af det, så nu prøver vi at lave sådan en challenge-video. Og den første challenge-video, vi vil prøve at lave, det er den her kendte Jelly Bean Challenge. Der er mange, der har lavet den på YouTube, men derfor betyder det ikke, at vi ikke kan gøre det. Det er meget simpelt. Vi har her legnet op en tilfældig rækkefølge med Jelly Beans, og vi vil så spise dem en for en, og så fortælle jer, hvad smag vi har fået. Det gælder simpelthen om ikke at spytte dem ud på noget tidspunkt. Den, der spytter flest ud, har tabt. Lad os bare komme i gang. Den første, vi har her, det er... White one. Den er bare almindelig hvid, og der er vi ude i nogle babyservietter eller kokosnød. Og så... Det kan ikke være galt. Nej. Skål. Skål. Jeg fik kokos. Hvad med dig? Ja. Jo, du kan ikke være i tvivl. Enten så smager det af en kokospalme, eller så smager det af vådservietter. Det smager nok af vådservietter. Det gør det. Det smager af vådservietter. Den var god. Ja, okay. Så er vi hurtigt videre her. Det er sådan en bitte grøn en med prikker. Bokler. Det er bussemand eller juicy pære. Altså... Enten så er det busmand, eller så er det sådan en frisk, dejlig pære. Ja, Nå, det kan ikke være vammel, altså. Man har altid prøvet at pille busmand, ikke? Skål. Jeg fik et eller andet, der ikke smagte godt. Nej, jeg også. Fy satan, det smager bare varmt. Ja. Ja. Fuck det. Videre. Sådan. Yes, nej, fuck. Vi er klar igen. Sådan, hurtigt videre. Det er bræk eller fersken. Det ryger godt nok klamt. Og det er sådan en orange en med prikker. Det lyder klamt. Jamen, er du klar? Jamen, så skål da. Jeg fik bræk. Det gjorde jeg også. Ej. Jeg synes ikke, du siger så meget. Der er tom. Jeg har slugt den. Nu kæft, mand. Du er kedelig. Nå. Jeg skal ikke spytte noget ud. Jeg har sagt til at jeg vinder. Så er vi kommet til nyslået græs eller lime. Det er ikke så. Nej, det er skål. ikke så. Enten så smager den sådan lidt af pap eller for græs. Var den ikke så god, som du havde regnet med? Men der ryger ned alligevel. Ja. Nu kommer vi så til den jeg allermindst har glædet mig til. Fordi 9 ud af 10 gange, jeg har prøvet det her, der har jeg sgu kun fået den dårlige. Hvis I ikke kan regne det ud eller se det. Nej, det er hundemad. Eller chokoladebudding. Den er brun, og den er... Nasty one. Den er ikke for sart sjæl, men vi prøver. Ja, nu skal du heller ikke drikke det hele, vel? Er vi klar? Jamen, så skål da. Jeg fik hundemad. Det gjorde jeg saftsus med også. Min er væk. Du gjorde det. Ja. Og den bliver siddende. Ja. Det kan ikke være slemt. Ja, Hvis det var den værste, så kan vi godt overleve det her. Så overlever vi det her. Så bliver det ikke så sjovt for jer andre, men hvad fanden, vi gjorde det. Ja. Den næste, det er sådan en farverig en. Stinkende sokker eller tutti frutti. Stinkende sokker, den fik jeg sidste gang. Fy for satan. Så du har prøvet det før? Jeg fik stinkende sokker. Ja, det gør jeg. Det er kun de dårlige, der er tilbage, tror jeg. Puha. Nå, hurtigt videre her. Ja. Så er vi rødden æg eller smørpopcorn. Den er hvid med gul. Ja. Skål. Jeg fik smørpopcorn. Men jeg synes, den er mere varm end rødden æg. Så den last one. Ja, så er det sgu blevet tid til den sidste. Tandpasta eller hvad hedder det, blåbær. Jamen, det kan ikke være så galt. Nej, vi slutter af på toppen.
Skål. Men vi kom igennem det. Og ja, hvis I har nogle udfordringer eller noget, så skriv det i kommentaren, så tager jeg det op. Så kan det være, at du kommer med en anden gang også. Jeg er altid frisk på den udfordring. Ja, men det her, det var så Bean Boozled 3. generation fra Jelly Belly. Det her, det er jo så spillet. Kan købes 7-Eleven normal. Og jeg købte det i Menu. Ret peber. Koster 100 kroner. Det er det ikke værd. Nej. Jeg tror, det vil være. Ja, jo, men jeg synes godt nok også, altså, den ligger tungt. Der er sådan en sjov eftersmag. Det er lidt ulækkert. Ja. Ja, men det var faktisk bare det. Så skal vi ikke bare sige farvel og tak, og ses en anden gang. På gensyn. Du smider ikke noget ud. Altså, du cutter ikke noget, når vi har spist sådan en her. Og jeg skal sætte væk han lort igen i år. Det er kæften, det kan sæt væk. Nå. Så vi kører bare på. Yes. Sådan. Lad os lige starte med at lave sådan en kig ind i kameraet. Thumbs up. Fint. Så har jeg et coverbillede til videoen. Skide godt. Godt så.